Nicolaj Hansen. 5-0 sejr. Ja. Og fødselsdagen i dag. Ja, simpelthen. Sådan fødselsdagen, Nicolaj. Hvad synes du om kampen i dag? Jeg synes, det var en skide god kamp. Lige lidt i starten, der måske, vi skulle lige finde alle hinanden på banen. Vi havde meget med, at ville køre selv og slå de lange bolde. Så det, men det gik bedre hen efter, jo længere tid vi spillede, og så fik vi jo banket målen ind. Så det var dejligt. God kamp. Hvad kan vi tage med for dagens kamp? At vi skal blive ved med at beholde Mikkel og Michael på angrebet. De klarer det fandme godt. Det var træls, Michael gik ud med en skade, men de klarer det godt der foran, og det synes jeg, de skal fortsætte med. Hvem skal fremhæve til for dagens kamp? Jamen, det er et svært spørgsmål, fordi jeg synes faktisk, alle på hold kæmpede fandme sin sag for det. Men den nok, der skal mest, det er Mikkel. Jeg synes, det er godt kommet igen efter første halvleg, der kunne ikke rigtig ramme mål. Sådan, men anden halvleg, der kæmper han kraftigt med sin sag. Så det er ham, jeg nok vil fremhæve. Nicolaj, tillykke med sejren, når du vinder fra din første dag med 0-0. Ja, det skal vi i hvert fald.